Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til det mest hypede øjeblik på året. Lige udover, når det rigtige spil selvfølgelig udkommer, det er altså demoen, FIFA 18 demoen, der lige udkom på PlayStation. Der var en hel masse problemer med at få det downloadet, men langt om længe lykkedes det mig at få det gjort. Og jeg kan næsten, altså, jeg kunne sidde her og snakke i 100 år om, hvor fucking hype jeg er for det her. Og det siger man hvert år, men det er bare, det der med at starte forfra, der kommer så mange nye serier, at jeg har så mange idéer lagt til det, at det bliver så vildt. Så jeg tænker egentlig bare, vi starter demoen op her med det samme. Jeg er så hype for det her. Det er kun demoen endda. Det er kun demoen. Altså, det. Og alligevel så sidder man bare her og tænker, okay, altså, det er så tæt på nu, som det overhovedet kan være. Vi starter altså op, at vi kan se, at Ronaldo er på loading screenen der. Okay, jeg skal lige falde til jorden igen, fordi jeg er så meget op at køre over det. Det er virkelig det fedeste tidspunkt, som sagt, udover lige når selve spillet udkommer på året, når demoen udkommer. Den demo må kun bruges til reklamefremstød, bla bla bla, det er sådan set også ligegyldigt. Hæv lige mine briller på igen her, så jeg ikke skal anstrenge mig for at læse, hvad der står på skærmen. Vi kan se, der er den her klassiske intro med noget Frostbite, eller jeg tror ikke, at der er noget sådan specielt at vise. Nej, det her er bare sådan den der, ja, loading screen der, så hvis man venter lidt tid, så kommer der sikkert den der trailer. Pøves vi slet ikke at se. Vi accepterer den der selvfølgelig. Og så hopper vi altså ind i det her FIFA 18 for første gang nogensinde, at jeg spiller FIFA 18. Og det skal nok blive så fantastisk. Lad os se her. Nye spilfunktioner. Hele verdens spil. Nu med verdens bedste. Ja, det er det der med, at jeg får samarbejde med Ronaldo selvfølgelig. Ny indlægsstyring. Okay. Real Player Motion Technology. Det er selvfølgelig også noget, de arbejder på. Forbedring af dribling også. Det er sådan nogle små tweaks, som der bare egentlig gør spillet mere og mere realistisk, kan man sige. Byd velkommen til foot-ikoner og flere måder at spille på. Rejsen, selvfølgelig, det er også tilbage igen, faktisk endnu bedre end sidste år, eller det siger de i hvert fald, det er. Og vi kan altså se her, de hold, man kan spille med, det er Atletico Madrid, Boca Juniors, Chelsea. Jeg kan ikke lige se, hvad hold det der er. Guadalajara, tror jeg, det hedder. Bayern München. Jeg ved aldrig, om det der hold ved siden af heller. Juventus, LA Galaxy, City, United, PSG, Real Madrid og Toronto FC. Man kan gå ned og læse de nye funktioner her, men det var, ja, jeg skulle sige, det er nok det, vi allerede lige præcis har set, right? Jeg tænker, vi egentlig bare får taget os en ganske almindelig kickoff-kamp, bare lige for at få det prøvet af, for at se helt præcis, hvad der sker. Vi vælger selvfølgelig Chelsea, og et tilfældigt hold, vi får United. Dem tager vi selvfølgelig en kamp mod. Lad os vælge, jeg tror, vi kan kun vælge de røde der. Fint nok, lad os begynde at kigge her engang på hold og taktik. Om der er noget ændret her med hurtige udskiftninger. Ja, det er det der, som vi så, som vi har set der med, at sådan midt i kampen, hvad hedder det? Kan man markere en spiller, som er på banen, tryk på R2 for at gå til hurtige udskiftninger, og så kan man vælge en spiller, der skiftes ind i stedet for. Se, det er sindssygt. Det bliver noget af en game changer. Det tror jeg virkelig kan forbedre, hvad kan man sige, flowet i spillet så meget. Det der, i stedet for det der med, at du hele tiden skal ind og pause kampen, hver gang du skal lave bare en lille tweak. Hvis du bare skal lave en udskiftning, så kan du gøre sådan i stedet for meget, meget bedre. Men jeg tror, det er sådan her, vores holdopstilling kommer til at blive. Gemmer det. Vi spiller på. Jeg har lyst til at sætte ned på semipro, fordi jeg ved, at jeg ikke kan vinde på professionel, eller det er sådan et nyt spil. Jeg skal lige vende mig til det, men fuck it. Vi giver det et skud. Det er sådan set heller ikke det, det handler om. Vi skal egentlig bare have prøvet spillet. Okay, det var spændende. Var det kun én spiller, der gav bolden om? Okay, det vidste jeg faktisk ikke, at det var noget, de havde tilføjet, men det giver selvfølgelig meget god mening. Det er også noget, der ofte sker i virkeligheden, så det var faktisk en meget spændende ting. Og igen, det er de der små lille tweaks, som der ikke gør nogen sådan stor forskel, men det er bare sådan, det føles mere realistisk, fordi at du lige kan gøre den der lille ekstra ting, så fint nok. Indtil videre synes jeg gameplay, jeg kan faktisk ikke sige så meget om gameplay, fordi vi spiller på det, der hedder normal spilhastighed. I Ultimate Team spiller du normalt på hurtigt, så derfor er det lidt svært at sige nu, fordi det kan godt være, at det føles langsomt, ja, men det kan også bare have noget at gøre med, at jeg spiller på normal spilhastighed, så det vil jeg ikke lige fortælle så meget om endnu. Jeg vil egentlig prøve lidt af de her skills her, fordi jeg har hørt lidt med, at det skulle være i hvert fald i det mindste lidt mere brugbart end sidste år. Vi kan se her starte med bolden her. Vi får den lige igen til ham der. Lille ball roll der. Lækkert spil. Man kan også sige, det er lidt svært at gøre det mod AI selvfølgelig. Lad os lige prøve en dragback. Ja, det virker. Okay. Dragback, det virker rigtig godt. Okay.
Det hørte jeg nemlig også, fordi at, som I ved, JK har været over i England og prøvespillet. Og der sagde han nemlig også lige præcis det der med, at, hvad hedder det, at bruge dragbacks, det bare virker sådan rimelig godt. Så det vil jeg helt sikkert prøve at gøre noget af. Er der egentlig, jeg sidder og tænker på sådan, er der nye ting, man kan prøve egentlig? Det gjorde jeg også sidste år. Er der nogle ting, vi skal have afprøvet i det her? Udover selvfølgelig at bare spillet, på det skills osv. Det er et godt indlæg, det der. Fis. Hvordan står Rashford så fri inden foran? Hvordan havde de egentlig så meget plads? Nå. Fandt nok 1-0 til United. Jeg skulle måske prøve at fokusere lidt mere på at spille en sted. Ej, jeg ved ikke. Altså, jeg fokuserer ikke rigtig på at vinde. Jeg fokuserer egentlig bare på sådan at lægge mærke til detaljerne. Jeg er ked af, hvis jeg ikke lige smadrer United den her kamp her. Det er sådan set ikke det, der var point med det. Det er også derfor, jeg sagde, at jeg ville sætte ned på semipro. Men jeg vil trods alt også have en lille udfordring i det. Men jeg går ikke så meget op i at vinde kampen. Jeg vil egentlig bare prøve spillet. Og vi giver bolden op igen. William. Morata. Sådan der. Fin hurtigt spil. Prøv at vælge de sikre afleveringer. Finder Hazard. Det er faktisk et rigtig godt løb. Har masser af plads her. Har vi nogen med indover? Ikke rigtigt. Vi får et hjørnspark ud af det. Og så kan man se, ah, okay, så kommer han frem ned i højre hjørne der. Så kan man holde R2 inde. Og så lave udskiftning. Så kan man trykke, okay, ah, I see. Det er faktisk meget smart. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg tænker mig at gøre lige her. Men det er faktisk, jeg kan godt lide det faktisk. William med indlægget der. Den fik vi ikke særlig meget ud af. Alonso samler den op. David Luiz. Kan ikke, jeg vil ikke lige prøve et langskud med ham. Lad os prøve herfra i stedet for David Luiz. Oh, what a save. At det her alligevel. Og Rashford bliver skiftet ud, kunne vi se på venstre hjørne, med Martial i stedet for. Så en... Oh, vent, hvordan... Hvordan så Marquez og Jan så fri derude? Okay, og det der, det er et godt indlæg. Okay, et indlæg, men hvordan havde han så meget plads? Det er sådan noget, jeg faktisk har lagt mærke til. Sådan, det er en af de ting, jeg har lagt mest mærke til lige indtil videre. Det er, hvor utrolig meget plads deres spillere sådan egentlig har ude på kanterne. Men hvad? David Luiz blev lige... Hvad? Okay! Men den skal jeg lige have igen. Så David Luiz blev... fældet bagfra på midtbanen. Altså... Hvad? Hvad fik der? Okay, det var mærkeligt. Og det her, det irriterer mig så. Hvorfor skal man spille den bagud? Det var da sådan lidt... Kan man ikke selv vælge? Det burde man selv kunne vælge. Nå, okay. Første kamp her mod United. Jeg tænker... Jeg vil ikke helst ikke bedømme spillet endnu. Grunden til, at jeg ikke vil bedømme spillet endnu, det er fordi, at vi spiller på, hvad hedder det, normal spillersteder. Vi spiller mod AI. Det er aldrig sjovt at spille mod AI. Men jeg tænker, spillet var så utrolig langsomt. Det var så langsomt og så irriterende, men det igen, nok fordi det er på normal spillhastighed, fordi også når jeg spiller på normal spillhastighed i FIFA, 17, så kan jeg heller ikke slå AI'en på, på professionel, fordi at man simpelthen ikke kan spille det samme spil, når man er på en normal spilhastighed, og det irriterer mig faktisk virkelig, virkelig meget, for jeg vil gerne sådan prøve at spille på hurtigt, så det må jeg åbenbart lige klare mig med. Okay, jeg tænker, at vi tager en til, sætter den ned på semipro, og så prøver vi egentlig bare at få scoret nogle mål nu, hvor vi sådan ligesom før har sagt, okay, nu går vi ind og prøver de nye funktioner af, nu prøver vi faktisk lige en kamp, hvor vi trods alt, altså, spiller for at vinde kampen. Vi tager en tilfældig modstander, det var Juventus. Lad os gå med dem. Det var nogle irriterende trøjer, dem tror jeg ikke, vi går med alligevel. Vi går mod Chelsea. Jeg tror faktisk ikke, vi ændrer noget som helst på den. Jeg går bare lige ind og sætter den ned på semipro. Og så nu vil vi prøve det her med, i stedet for at spille en ordentlig kamp, også få lavet nogle af de nye jubelscener faktisk. Det tror jeg faktisk gerne, jeg vil prøve at lave. Den kan jeg lige hurtigt se på. Sådan der. Game is on. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Cristiano Ronaldo ud på kanten. Abuse that pace. Aspilicueta prøver engang at følge med. Lille lækkert. Bapperspin. Ind i banen. Til Toni Kroos. Og den bliver 1-0. Jeg vil lige prøve at lave en ny jubelscene faktisk. Det er den her. Se den her. Whoopty. Falder altså. Okay, whoopty. Det var det mærkeligt ord at sige lige der. Den er fed, den er en jubelscene, for jeg har ikke ved, hvordan man laver den. Det er L2 plus trekant, så stiller spilleren sig ligesom op, laver den her, ligesom hypnotiserer. Den hedder også hypnosis, jubelscenen, ligesom lige får, ens holdmedlemmer til at falde om. Den er faktisk virkelig fed. Okay, I like it. Gareth Bale, lækker driblet. Lad os lige prøve et langskud her faktisk med Gareth Bale. Et lille
Ikke dårligt, ikke dårligt søgt. Godt taklet, Gareth Bale. Skal vi lige prøve langskuddet en gang? Lad os se. Okay, ikke dårligt forsøgt. Ikke dårligt forsøgt. Godt taget af Courtois, ikke mindst. Så er det Ronaldo her. Lad os se, hvad han kan af skills. Kom så, Ronaldo. Vis os lidt, hvad du kan. Laver lige den der. Lille cheeky. Lige rundt dem der. Og vi prøver en finesse. Courtois igen med en fin redning. Godt det der. Af Bale. Kroos. Casemiro. Finder Modric. Kan vi prøve at finde næsten igen Modric? Den der gang er den der. Og vi laver den nye jubelscene her. Mannequin Challengen. Som, ja. Ja, I nok lige et år for sent. Med hensyn til den. Men i hvert fald. Rigtig fint sparket ind. Og jeg føler virkelig de her sådan. Følte afslutninger. Okay, nye replay. Nye gengivelsesvinkler også. Ikke dårligt. Jeg føler virkelig den her, R1 cirkelafslutning, finessen, som den også hedder, hvor man lige curler den op i hjørnet. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide indtil videre. Den har været virkelig, virkelig virket fint for at få nogle gode skud af. Så det er faktisk en ting, man måske skal holde øje med i det nye spil. Også Ronaldo her får bolden. Det var ikke den fint, jeg prøvede at lave. Det fejlede sig også fuldstændig. Casemiro her. Finder den lige rundt der. Modric. Igen, skal vi prøve den? R1. Sådan der, Ronaldo. Lad os prøve nogle skills med ham. Dribler ind i banen her, Ronaldo. Rigtig lækkert lavet. Skal vi prøve den der? Følg det afslutning igen. Med R1, Ronaldo. Og den sidder der igen. Jeg vil gerne se, hvor har vi kameraet henne? Har vi kameraet herude et eller andet sted? Der er den. Der er den. Se den nye julescene. Ronaldo. Og man kan høre, han råber det der syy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 
lave, og igen, prøv at se, den der er et cirkel der. Ja, det er så lidt irriterende, at vi skal se den der. Altså, jeg har ikke brug for, at vi gør alle de der mærkelige kameravinkler, men okay, fint nok. Lad os se afslutningen. Den sidder top corner. Virkelig godt sparket ind. Shit, den har vi fået med i spillet nu også. Virkelig, virkelig, virkelig fedt. Okay, så det var en jubelscene, jeg virkelig gerne ville prøve at lave. Og vi fik den altså lavet, og igen er et cirkel. Sidder der bare every goddamn time. Luka Modric finder Toni Kroos, og vi prøver den naturligvis bare endnu en gang. What? Det er bare som om, at bolden bare sådan er kodet til, at den der, den skulle bare flyve ind i hjørnet. Hold da kæft, en afslutning. Uheldigvis for os går den ikke ind, men stadigvæk. Damn, okay, jeg er virkelig stor fan af dem der. Jeg er så stor fan af dem der. Dem kunne man lave virkelig mange af, specielt i FIFA 14, synes jeg. Der kunne jeg virkelig godt lide at lave dem. Igen, vi prøver med Ronaldo. Dribler ind i banen her, et lille bærbespind. Lad os prøve den helt herude, skævt af fra. Ja, okay, kunne være bedre. Ja, det var måske ikke så smart, en finder at lave den. Okay, vi får den igennem alligevel. Ramos. Lille unødvendig, men stadig cheeky. Roulette Ronaldo her. Lille ball. That ball roll der alligevel. Udenom der også kan vi komme. Der. Moses Gunovic. Tak. Ronaldo. Og igen. Er et cirkel. Hold godt lige over. Ej, Nacho. Den skal du vinde, den der. What a tackle alligevel. Kom så. Lige en sidste base. Benzema. Jeg har set dig i løbet, min ven. What a pass. Jeg vil lige hurtigt prøve driven shot egentlig. Lad os lige se. Virker den? Ja. Yeah. En anden ting også. Kan man stadig dab? Alt er, som det skal være. Driven shot virker stadigvæk. Man kan stadig dab. FIFA 18 er officielt complete allerede. Jeg vil egentlig bare lige prøve den nu, hvor jeg havde muligheden. Lige for at se, om den stadig går ind. Ja, altså, det er selvfølgelig også det. Ja, det virker selv. Man kan selvfølgelig sige, derfra havde han nok sparket den ligegyldigt hvad alligevel. Men stadigvæk, det er fint nok at se, at det faktisk stadig er en mulighed. Og han stadig sikkert sætter den så sikkert trods alt alligevel. Så det er i hvert fald, så længe man i hvert fald ved, at den stadig virker. Så det er faktisk altid noget. Har vi tid til en lille sidste chance? Come on, jeg vil bare lige prøve et sidste langskud. Jeg vil bare lige prøve en sidste R1'er. En sidste R1-cirkel. Kom så. Kante, please fuck off. Tak, Ronaldo. Kan vi lige komme rundt om Kante? Ja, nej, jeg vil ikke. Sådan der. Luka Modric. R1-cirkel. Come on. Please en chance til. Ikke fløj dag, dommer. Toni Kroos. Lad os prøve den igen. Toni Kroos. Yeah, vi fik den. Det var ikke et langt skud, men ved du hvad? Igen, altså prøv at se. Og det er også bare en typisk Kroos, absolut. Den der lille inderside der. Og han lavede den der, hvad hedder det, Lacazette-jubelsen. Den der fløjten der. Ikke dårligt. Men igen, det er, altså prøv at se, hvor sikkert den sidder. Så
Altså 2 meter høje Courtois kan ikke nå ud til den der. Altså så ved du også bare, at den sidder godt. Så det er nok det største, jeg vil ligesom take away, kan man sige, fra den her demo her indtil videre. Det virkelig er et cirkel. Jeg ved ikke, hvordan det bliver i det fulde spil, fordi altså JK har som sagt prøvet det fulde spil, og han sagde også, at finesse-hud faktisk var virkelig godt, så jeg tror, det er noget, vi skal gøre noget ud af. Det vil i hvert fald nok være min sådan anbefaling her. Den der var også en R1, og den sidder altså også bare sikkert. Så faktisk 4 af de mål, vi scorede, var med R1 cirkel. Altså, der er et eller andet omkring det. Og Casemiro med en 10 i kampvurdering også. Hold da kæft. Nå, ved I hvad? Det var faktisk utrolig spændende. Det var sådan virkelig, virkelig, virkelig spændende at prøve faktisk. At prøve de her nye ting, man skal finde ud af. Hvad virker, hvad virker ikke, og så videre. Og igen, som jeg også sagde til start med, det er stadig på normal spilhastighed. Så jeg kan ikke sige noget om farten på spillet, fordi mange er glade over, at det er langsomt. Det føles langsomt, men igen, det gør det bare på normal spilhastighed. Så det vil jeg ikke kommentere alt for meget på, i hvert fald. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind tak, fordi er det som alle sammen. Det var virkelig, virkelig, virkelig spændende at prøve det her faktisk, at prøve alle de her nye ting, og specielt den der finesse-skud der. Altså, nu er I blevet advaret. Virkelig hold øje med den her, og se om det virkelig er så godt, som det lader til at være her i demoen. Ikke mindst. Men i hvert fald, som sagt, udover det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem så, at vi kan smide et like på den. Der kommer naturligvis mere FIFA 18 demo i morgen allerede på kanalen igen, så hvis I ikke har gjort det endnu, så kan jeg selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen, så kan I følge med i, hvad der kommer til at ske. Igen, tusind tak, fordi I er med alle sammen, og vi ses!